Halløj. Onsdag aften. Ja, jeg ville godt have været over at se... Pis. Jeg ville godt have været over at se Markus og Speedy køre deres debuttur på deres Harley V-Twin Top Hjul, et eller andet. Jeg er ikke så meget inde i det der. Pis. Prøv at se her, hvad jeg kæmper med. Nå, jeg lægger lige. Sådan der. Og så, jeg skal lige have den her på, for jeg vil godt lige vise jer, hvor meget tingene kæmper sig under en produktion her. Oprindeligt... Ej, det er jo lort. Nå, kan I ikke bare tage mig på mit ord, altså, eller på et eller andet? Det der, der står 450 gram. Oprindeligt så ville jeg have lavet bracketen til den nye, til den næste... Oprindeligt så ville jeg have lavet bracketen til den controller, jeg har flyttet ind i bilen. Og nu er vi lige derind. Så ville jeg have lavet bracketen til den der controller, som sidder der, mærkeligt på hovedet, af sådan to aluminiumprofiler. De vejer 0,5 kilo stykket. Det er 1 kilo, plus en lille smule svejstråd, lidt over 1 kilo. I stedet for så blev det til den her. Den vejer 270 gram. Og den kan jeg jobbet, tror jeg. Påstår jeg. Den kommer til at sidde her. Passer ned i hullerne der. Skrues ind i der. Skrues ind i der. Svejses på. Der. Nej, skrues ind i der. Bundpladen af controlleren er jo meget tyk, så den skal nok holde. Det hele bliver løftet en anelse. Der er lagt lidt under nu, så controlleren sidder lidt højere, end den burde. Det er, hvad vi har nået i dag. Ja, så har jeg været over hos min gamle far og bygge et drivhus. Han skal have lidt at lave, så jeg har bygget et drivhus til ham. Det er næsten færdigt, det bliver bare med plastik og sådan noget der. Så han har lidt at gå og rive i der. Det var alt. Jeg prøver at lave en update hver aften fra nu af. Der har sgu ikke rigtig været energi til det tidligere. Og lige nu er jeg hoppet over på bilen, fordi motorcyklen den hænger mig langt ud af halsen. Og så kan vi lige se, hvad udfordringer vi har her. Der er skåret hul her. Og en lille forsmag på noget udbygning. Der skal lægges glasfiber op her. Så der bliver plads til de her... Ja, I kan selv se, hvad de hedder der. 33,5, 17, 16. Det er størrelsen lige under topfuel. Ja, sådan er det. Vi prøver at komme til Holby om 10 dage med Junior Dragstaren. Tobias kommer over. Den får en ny gearing. Og vi skruer lidt op for den. Og Peter han er frisk på at køre den. Og det forlyder, at Peters mor kommer med. Det bliver spændende. Hun var ikke med sidste gang. Det var kun pappa, der var med. Og hvis alt går vel, så kommer TCX også derned i en skrabet version. Om det så bliver med papmaché, bagskærme eller whatever, det ved jeg ikke, men jeg bliver nødt til at have den ud og køre en tur, ligesom vi gjorde med dragbiken, for lige at finde fejlene. På dragbiken fandt vi ud af, det kan godt være, jeg har sagt det en gang før, men vi tager den lige igen. Vi fandt ud af, at en major hurdle, det var, at de forstærkninger, jeg har lavet herop til kroner, de er ikke stærke nok, så der bliver lavet en meget stor forstærkning. Den ligger faktisk herovre. Der bliver lavet sådan et stykke jernplade der, som bliver svejset ind her, og som kommer til at forstærke kronrørets stivhed 5-6 gange. Den blev lidt lang i aften. Det var, hvad I fik. God aften.